der er sådan forskellige mælk. Der kan være lyserød mælk, sådan det er jordbærmælk, kakao og almindelig mælk. Så ja, og ja, der kan være forskellige mælk. Så jeg har sådan lavet en kakao her og en almindelig mælk. Så hvis det ikke er slim, så vil jeg bare lige sige, at I ikke skal se den her video, så anden en bare sådan en hvid en. Sådan nogle små pletter i, der er sådan nogle små sorte. Det er fordi, man kan også bruge sin lim. Og hvis der bruger jeres creme, så kan man også dufte til cremen. Det gør den her i hvert fald. Den dufter bare mega godt. Så det er også sådan nogle duftlime her. Det kan godt se, den er mere slow. Den er mere sådan... Clay, det her clay, det er ikke særlig godt til at lave den der rose der. Jeg mener det der, at man kan sådan, kan der kommer lige huller lidt, når man gør det. Ja, det der den her ene mælk. Så er den anden, som en kakao. Den er faktisk lidt bedre end den hvide. Men der har jeg gjort det samme. Synes de er virkelig stødige. Ja. Og jeg har kun en brun, ellers har jeg sådan en stor bøtte med brun, ikke? Jeg lige ikke høre det ved at klikke lyde. Men jeg kan prøve godt på den her med forskellige farver. Den siger ikke så meget, men det er fordi jeg ikke putte den rød. Det er fordi jeg ikke putte så meget creme i den her. Godt, så det var også en kakao. Og det skal være sådan her under der, så får I så passer den nemlig. Ja, yes, det er de to, så har jeg sådan den her. Og den er bare mega flot. Den her med prikker i, sorte prikker. Den er så flot, og i virkeligheden er en flot lyserød, og den er bare mega flot. Og jeg går så bare igennem den hurtigt, fordi den er bare mega god, og jeg kan se, hvor stretchy den er. Den er lidt til poksen. Der er to af dem her, og de sætter i de farvede slimer. Så har vi den i blå. Der er stille sorte prikker. Der har jeg nemlig puttet sådan en sort glimmerlime i. Derfor er der de der prikker, og det ser bare mega flot ud. De der prikker der. Så ja. Og det er de virkelig gode. Man kan altså godt lave slime ud af klæde. Det her det er en, jeg har lavet, hvor jeg blandede nogle af mine slim sammen, eller nogle klæne sammen. Den er lidt dårlig. Den er lidt hård, fordi jeg ikke kunne lukke i det der både creme i. Og den er sådan, det der kugle i, og det kan faktisk godt have uden de røde. Den er i hvert fald god til at lave den her. Der kommer også en video lige om lidt, og den skal I gå ned og se, når der er jeg lige den her. Det kan være, at den er ude. Det kan være, at den efter den her video, så kommer der gå lidt tid, fordi jeg skal lige lave den jo.
Skelly. Dann legt ein Heavy Duel auf den Gavin. Edgar ist gleich seinen Namen nehmen. Ja. So, und dann. So, Babys. So, nein, ich habe mich nicht. Så har jeg den her lille en, og jeg er ligeglad med den, det er derfor, der er sådan, der er nogle huller i den. Der er bare lige noget ekstra tilbage, jeg kan godt se. Der er kæmpe huller der, tre, to her og to der. Så den er sådan lidt ligeglad med, det er sådan en lille en. En lille og en lyserød, lidt af dem har jeg blandet sammen, fordi de kunne ikke være i den her sådan, de der to der. Og så altså, dem her, jeg tror ikke, jeg vil vise dem. Den her, det er en lilla, som er ligesom dem her, og de, den har også nogle kugler i. Jeg har lige brug for at være lidt. Se. Åh, der er ikke nogen huller. Nu er der. Se, det er det, jeg mener sådan. Jeg finder det hurtigt. Der fik jeg lyst i chok. Så var min lillebror og mor sagde, se sådan, så er den her. Der har jeg også blandt nogle af mine ting, eller klæne sammen. Og der har jeg så ikke puttet creme i. Så den er sådan normal, så I kan se, hvordan den er normal. Oh shit. Den er en gul-agtig kog. Hvis I kan høre noget, så er jeg bare grund af min familie. Nede under. Og så har jeg sådan den der. Så har jeg også en, hvor jeg blander nogle af dem også sammen. Og der, den er sådan lidt grønagtig. Bliv den til. Wish right now, wish right now. Place the nice cutest star. Og så har jeg min sidste, den kommer op til den tid. Forskellige farver. Ja. Det der, det er en hvid. Godt, der er alle de farver, jeg har, sådan til at klæde. Og alle dem har jeg puttet creme i, og det dufter. Hvis jeg skulle sælge nogen, altså hvis jeg skulle lave en deres squishy shop, eller et eller andet firma, sådan, så skulle du helt klart være med sådan noget klæde her. Og der er sådan nogle kugler i, og så kan I godt se, der er creme i den. På det. Killer Wish. Og dem her. Ja, den er ikke heller. Poker. Ja, poker. Så, yeah. Godt. Så tager vi den her. Og min far sådan lige med de her fast, så de går op. Der er kommet lige så meget, og det der kring i. En lille, en lille, en lille, en lille, en lille, en lille. Den er faktisk virkelig god, den her. Min lillebror kommer op. Hvis der er sådan, jeg kigger sådan og siger, gå lige, så er min lillebror. Ja, det var derfor, jeg lige sagde sådan. Sådan, det er fordi han var der. Og hvis jeg gør noget, så er det på grund af. Så jeg tager den her babylisrød.
Hunden sollte die Flotte Leute. Warum in der Flotte? Kriminal kommt Zahn. Ja, es kann wie wir es sehen. Satan and baby girl. Ja, den Neues wird gut. So, nu ser jeg lige dem, jeg skulle huske at følge. Følg Maggie, Ian, Maggie, der er ikke mand, Jens Hørsen. Og så er der ikke sådan rigtig flere. Jo, og så skal I gå ind og se. Victoria H.B. Pedersen. Synes jeg skal gå ind og følge. Så. Det er bare fordi, så kan I sådan gå ind og se, hvem jeg også ser til hverdagene. Og så kan I gå ind og se hende der. Sin grav. Og så tager vi den hvide. Den har også sådan nogle kugler i jer. Så husk at like. Så det var en like på den her video. Husk at like. Abonner og kommentar. Ses vi i min næste video.